Som I nok ved, har jeg haft min iPhone synkroniseret på min Windows rigtig længe nu. Men nu er det blevet tid til, at jeg gerne vil have den over på min MacBook Pro. Så nu vil jeg filme, at jeg prøver på det. Og jeg håber, det går godt. Lad os komme i gang. Skal vi... Mac'en... Sådan. iPhone. I stik. I Mac. Bum, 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 bum. Sådan. Så må vi se, hvad der sker. Den åbner altid iPhoto op. Hvor er den henne? Musik. Herind. Musikken her. Skal vi... Ah. Delete. Spørg ikke igen. Delete. Så skal vi ind i finde bum bum bum. Dokument og iPhone musik. Alt det musik jeg har på min iPhone. Som ikke er faktisk så meget. Her. Sådan. Okay, og så. Programmer. Men så ikke, for jeg har programmerne her. Find og køb. Sådan. Tror jeg nok. Det ligner, at den tager alle programmerne ind i hvert fald. Nu må vi så bare håbe. Har så fokus. Det er så irriterende det her nogle gange. Synkronisering i gang. Og det tager tid. Lige nu overfører den basketball, som I kan se. Hvorfor kan den ikke fokusere mere? Så tager vi min iPhone på. Smart. Vi venter spændt.
Jeg pauser. Oh my god, det tager lang tid. Jeg har siddet 100 år, og hvis folk de så det før, så står der, intet SIM-kort installeret. Så nu er jeg lidt i tvivl, fordi før der kom jeg jo til at tabe den, og jeg synes, det var der, at teksten kom. Så nu er jeg blevet lidt bange for, at, det måske har sat sig forkert. Eller sådan noget. Men vi får se lige om lidt, fordi nu er den snart færdig. Den er på Sibulighter, og det burde gerne være den sidste. Fordi selv er det sidste i engelsk alfabet, og jeg har ikke nogen apps, som der har noget med æ, ø eller u synkroniserer. Så er den færdig sgu. Så hvis nu vi lige låser denne iPhone op. Nej, intet sådan kort. Tut, det hele er der. Men intet SIM-kort. Så vi må lige ned til noget. Vi må finde den lille. Undskyld, det lille lag. Vi må finde den lille tingeling frem. Og op i toppen her. Men der er jo et SIM-kort i. Forresten, det er sådan en form, hvis nogen skulle spørge. Ja. Så skal vi bare ned igen. Sådan. Sådan, simlåst. Lås op. Kode. Sådan. Hvor forkert. Jeg skal den bare forkert, heldigvis. Så nu har jeg alle mine programmer. Og det hele skal se på telefon, kontakter. Der har jeg også det hele sgu. Og jeg synkroniserer på Mac. Smart, tror jeg. Hvis nu jeg trykker synkronisere. Synkronisering i gang. Så får vi se om det dur. Synkronisering. Simons iPhone i gang. Åh nej. Det kom jeg lige i tanke om. Jeg har glemt DVD. Nej, videoer herpå. Men det håber jeg ikke betyder noget. Det hele er her. Sørme så. Og nu er jeg på Mac. Og det er godt nok genialt. Så nu skal jeg lige se, hvis nu er det her billede. Tak fordi I så med. Husk at subscribe til Apple Guides. Vi ses. Hej, fordi nu har vi allerede brugt ret lang tid. Husk at subscribe og kommentere.